Hej alle sammen, mit navn er Mr. Gamer Dansk, og du har simpelthen klikket ind på den kanal, der hedder Frame TV. Frame TV er en kanal, hvor der sker nogle forskellige ting. Du kan blandt andet se gaming fra min side af, og de to andre, eller den ene anden, som hedder Mathias, eller Hej Cloud. Den anden, det er nok en, som vil lave lidt vlogs og sådan noget, som hedder Bertram.dk, som er min kameramand i dag. Det er Frame TV er et community, som helt sikkert vil stå igennem Splay og Maze. Vi håber på et tidspunkt til næste år måske at få nogle flere med, hvis vi ikke selv kan holde det. Så du har klikket ind på den her kanal. Mit navn er Mathias. Hej sammen, mit navn er Bertram.dk, og nu vil jeg også fortælle lidt, hvad der kommer til at ske på kanalen. Mathias, The Gamer Dansk, han har tænkt sig at lave gaming på Playstation. Hej Cloud, har tænkt sig at lave gaming på computer. Og jeg har tænkt mig at lave vlogs og askmis og sådan noget sjovt. Den er jeg allerede lavet på den kanal, jeg allerede er i gang med. Så der står i beskrivelsen, hvad både hvad jeg hedder, Mathias hedder og Hej Cloud hedder. Så det var bare lige alt det, jeg vil sige.